Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Syg i Skanderborg. I dag skal vi lave noget, som rent faktisk ryger ind på FN's klimamål. Vi skal lave en pose til at poppe popcorn i, og det er en genanvendelig pose. Man kan faktisk sy en pose, som man kan bruge igen og igen til, når man popper sin popcorn. Vi har valgt ren bomuld, og som vi har forvasket, og så skal vi så have syet denne her lille pose. Så lad os prøve at se, hvordan det foregår. Det vi skal sy i dag, skal vi sy med helt almindelig ligeudsten. Det vil sige, at du kan bruge alle verdens symaskiner til at sy det på. Men jeg vil gerne vise jer noget super smart, der er kommet. Og det er, at man har mulighed for at hente en app, som man kan se på sin iPad, sin telefon eller på de her symaskiner, som har wifi. Det er en app, som man henter i App Store. Og for Farfes vedkommende, så hedder den Creator Q. Og for Husqvarnas vedkommende, så hedder den Joy Us Advisor. Og det er simpelthen sådan en lille app, som holder styr på ens projekter. Det kræver, at man har en MySoNet-konto, i hvert fald hvis man vil kunne gemme ting. Og MySoNet-kontoen, den opretter man på Farfes hjemmeside eller Husqvarna Vikings hjemmeside. Det, der er smart, er, at vi kan gå ind og finde vores syprojekt, som vi har oprettet her. Og så kan vi få projektet vist, hvad det er, vi skal lave. Så det vil sige sig, at når vi har syet og filmet denne her YouTube-film, jamen så bliver linket lagt op på filmen, så I har mulighed for at følge slavisk vores proces her. På den maskine, jeg sidder ved her, der har jeg simpelthen også mulighed, det er Husqvarna Vikings Brilliance 80. Her på Husqvarna Brilliance 80 har jeg muligheden for at gå ind i min Joyous Advisor, som den hedder til Husqvarna, og hente mit projekt. Og så får jeg simpelthen syvejledningen op på skærmen. Det er da bare super smart. Og de forskellige materialer, som vi har skrevet ind, vi skal bruge, hele syprocessen kommer herned efter. Sømmene, der er lagt ind, kan jeg trykke på, og så vælger maskinen med det samme den søm, som er lagt ind i projektet. Så det gælder altså for Husqvarna Vikings maskiner, af de store maskiner, broderimaskinerne, og det gælder for Farfes broderimaskiner, der har muligheden for direkte at få projektet op på skærmen. Det skal altså være en symaskine, som kan gå på wifi. Men det kræver det her lille syprojekt. Egentlig ser det ikke, det er bare for at vise, hvordan mulighederne er i dag på symaskinerne. Det vi skal starte med, det er, at vi skal sy vores stykker sammen. Det er strimler, der er 25 cm brede. Og det vi skal ende med, det er at have et stykke, der er 25 cm bredt og 1 meter langt. Så hvor meget mønstret stof, man vil have ind, det kan man jo udvide designet med. Og jeg skal simpelthen sy det her sammen på de korte sider her. Sådan her. Og det er simpelthen med en god kvalitets polyestertråd, vi syr med. En polyestertråd af denne her kvalitet kan tåle op til 280 grader, og derfor kan den tåle at komme med ind i mikroovnen. Det er klart, det bliver meget varmt, når popcornene de popper, men en god kvalitets polyestertråd, den kan klare distancen. Så polyestersytråd, og så syr vi her med en helt almindelig lige ud, en centimeter sømmerum. Sådan her, det var den første søm, og så skal vi sy det sammen, så det bliver til en ring. Sådan her. Og igen på den korte led. Se, sådan et projekt i de materialer, der har jeg en universal nål 80 sat i maskinen. Den passer fint til sådan en mellemvævet bomuldsstof. Thank you.
sådan, så har vi syet det sammen til en ring. Og så er det en god idé lige at presse sømmene. Så har jeg presset sømmene fra hinanden, så de er blevet flade. Og så skal vi lige have rullet vores ring, sådan at vi har lige her omkring en 6 cm heroppe, inden det mønstrede stof kommer. Det er her, vores ombuk vil komme ned. Så jeg har presset skarp heroppe i kanterne og hernede i bunden af posen. Og nu skal vi så sy sammen, ligesom det viser på billedet her. Vi skal have syet hele den ene side, og den anden side syr vi ned og lige laver sådan et hul, vi kan vende igennem. Det vil jeg gøre nu. Og det er stadigvæk med lige udsyning med 2,5 mm stænglængde. Det var hele den ene lange side. Og så skal vi have den anden her, hvor vi skal huske at lave hul til og kan vende igennem. Jeg laver et stop her. Og så sådan lige cirka 10 cm, så det ikke er for bøvlet at få vendt rundt. Det skal stå åben, og så resten af sømmen. Sådan der. Så har vi den altså nu syet hele denne her side og her. Og så en åbning her på cirka 10 cm. Så skal vi have den vendt rundt. Og når jeg vender sådan nogle hjørner, i det her tilfælde, der klipper jeg dem ikke ned, for jeg vil egentlig godt have noget, der lige bærer hjørnerne her. Havde det nu været en fin, tynd skjortekrave, så havde jeg nok klippet hjørnet af. Men jeg putter min tommeltot herinde i hjørnet. Der. Og så med pegefingeren, der squeezer jeg helt tæt om min tommeltot, og på den måde, så kan jeg få vendt hjørnet rigtig fint ud. Og der skulle gerne være 4 af dem. Så det er det, jeg lige starter med, at gå ind og fange de der 4 hjørner. Og få dem presset ud. Og så vender vi det hele rundt. Sådan her. Så skal vi lige over forbi strygejernet og have presset den hele vejen rundt. Også ombukket i sømmerummet her, sørger vi for at få presset lige ned. Så har jeg fået presset min firkant, og jeg har forpresset sådan igen en 5-6 cm har jeg bukket op i den ende her. Og så skal vi have presset over på denne måde her, ligesom det bliver vist her i projektet. Så skal vi have syet posen sammen i hver side, og det er bare med en helt smal kant. Man skal altså ikke ind og sy med en centimeter sømmerum. Og i samme hug får vi lukket, hvor har, her, den åbning vi havde til at vende igennem, den får vi lukket i samme syning. Når vi skal starte heroppe ved åbningen af posen, jamen så har vi rigtig mange lag, vi skal i gang med. Så husk at bruge vippedippe her. Læg den godt ind til og lige have hånden på, når jeg starter. Så er der ingen problem at komme frem her, selvom jeg har mange lag, jeg starter ude på kanten af. Og så ellers hele vejen ned over her, alle lag ganske smalt. Så er det den samme tur en gang til i den anden side af posen. Så hænger vores pose fint sammen. Så er vi klar til at lave madrashjørnerne nede i bunden. Og jeg stikker hånden her ind, hvor jeg har sømmen.
og ligesom breder fingrene ud hernede, så vi får sådan en trekant. Så skal man pejle efter, at sømmen flugter den foldkant, vi har presset. Sådan her. Og så skal spidsen, den skal ramme 4 cm i stingpladen. Det bliver bredden af vores bund på posen. Sådan her. Og så syr vi her tværs over. Hen over sømmerummet. Sådan og heftig begge sider. Sådan her, så har vi fået lavet et madrashjørne, kalder man det. Og det samme i den anden side. Lige fingrene ind til at få stoffet bredt godt ud. Og sikre på, at de to sømmen og folden de flugter. Og så spidsen ud til 4 cm. Sådan der. Så har vi to ører her, som er vores hjørner, der er blevet syet ind. Og jeg lægger dem lige sådan ind, så vender vi posen rundt. Så har vi en fin pose her. Og ideen med denne her pose var jo, at vi skal kunne lave popcorn i. Så en halv deciliter popcorns kerner, majskerner, putter vi ned. Ingen fedtstof, ingen salt. Og så vipper vi kanten over her, så vi lige får lagt låg på. Og så skal de ind i mikroovnen. Og forskelligt fra mikroovnen til mikroovnen, så er det mellem 2 og 4 minutter. Det skal man lige forsøge sig frem. Og når de så kommer ud af mikroovnen, så er det jo på denne her måde, de kommer ud. Og husk så, at de er brandvarme. Og så er det simpelthen bare at tage posen med sig ind og sin yndlingsfilm på, eller hvad du nu skal, når du spiser popcorn. Rigtig god fornøjelse.